pris. Og den er lidt mere, jeg ved ikke om den er mere simpel, men den er i hvert fald kortere. Kriteriet her. Prisen går til personen, der igennem et livslangt virke er eller har været engageret og frivillig inden for kultur, idræts og eller socialområdet i Fredericia. Og som jeg sagde inden, så vil der ikke være nogen nomineret her til den her pris, så der vil bare være en vinder. Så jeg synes, vi skal... Ja, det ved jeg ikke. Altså, rejser man sig til sådan en pris her, når vinderen bliver kåret? Gør man det? Ja, gør man ikke det? Jo, så jeg tænker, når jeg kårer vinderen nu her lige om lidt, så må I gerne rejse jer op, og så giver vi vedkommende en kæmpe klapsalve. Årets ærespris 2024. Ja. Erik Petersen, Forening Korskær. Erik, hvor har vi ham henne? Hvor er han henne? Erik, der kommer han! Giv ham lige en ekstra hånd! Kom over til mig, Erik, her. Skal jeg holde mig? Skal jeg have det? Og til at overrække dig præmierne her, Erik, det var Jan Møller her, Jørgensen fra formand for Folkeoplysningsrådet. Erik, vi mødte jo hinanden en dejlig dag ude i Korskærparken. Og vi var rundt og se det hele, og du fik talt en masse, og vi fik filmet en masse. Det var faktisk en skøn dag. Og så var det noget med, at kameramanden Anders, han kom tilbage igen, for han kunne ikke få nok. Ja, så der blev filmet rigtig meget herude hos Erik, og jeg synes bare, vi skal se filmen. Den kommer her. Jeg har en værktøjskasse med nu, hvor alt ligger i. Her er det hele. Så man ikke bliver overrasket, når man kommer helt ned i den anden ende af Korskærparken. Jeg skal ud, og det holder liv i mig. Jeg er klaret at komme op i alderen uden at være syg. Der er nogen, der går på pension, så lægger de sig på sofaen, og 3 måneder senere, så skal de til læge. Hvis ikke huset var her, eller Korskærparken var her, så var der ingen grund til at gå nogen steder. Så ville man sidde hjemme. Nu er det ligegyldigt, om der regner eller det sneer. Hvis der skal foregå noget i huset, ja, så skal der hjælpes til med det meste af det. Er det dig, der har smidt sådan en? Nej. Ja, jeg har fortalt dem, det er Danmarks bedste ghetto. Og der sker aldrig noget. Når så det er hængt op, som de vil have det, så siger de der altid tak. Og når jeg møder dem igen et eller andet sted, enten i Føtex eller her i Korskærparken eller i Medborgerhuset, så er det altid et smil og sige, det var rigtig godt, det er jeg glad for.
Det går. Sådan. Okay. Kæmpe tillykke, Erik. Det har virkelig været fantastisk at møde dig og høre om dit arbejde ude i Foreningen Korskær og i Korskærparken. Og jeg har jo allieret mig, som du kan se herovre, med Kjeld, som står her som er formand for Foreningen Korskær. Og Kjeld, du har mod på at sige et par ting til Erik. Hvor lang tid har jeg? Jamen 3 minutter. For en gang skyld har jeg skrevet ned det, jeg gerne vil sige, fordi hvis jeg ikke har gjort det, så fik jeg ikke fri før om en times tid og sådan noget. Som I kunne se, jeg har heller ikke set den her film før nu, som I kunne se, er Erik en meget fantastisk fyr. Og det, jeg har skrevet ned, det er, kære alle sammen, i aften er vi her for at sige Erik tak. Tak til en mand, som har betydet utrolig meget for vores fællesskab i Korskærparken, Erik Pettersson. Erik, du har gennem mere end et årti været en sand ildsjæl og en hjørnesten i vores fællesskab. Uanset om der har været store eller små opgaver, har vi altid kunnet regne med dig. Du har sat borde op, stole op og sørget for, at lokalerne er booket og taget dig alle de praktiske ting, der får vores forening til at fungere. Og du gør det altid med et smil og en udmødighed, som vi alle værdsætter dybt. Men det er kun de praktiske opgaver, du tager af. Du gør det, fordi du brænder for fællesskabet. Din indsats rækker langt ud over de synlige opgaver. Du er en af dem, der sørger for, at vi alle sammen kan samles, opleve fællesskabet og skabe nye relationer. Du har en særlig evne til at få os alle til at føle sig velkommen og set. Og det har gjort en enorm forskel for, at så mange af os er her i Korskærparken. Foreningen Korskær er ikke kun en forening, det er et netværk af 14 forskellige grupper, og du har været aktiv i de fleste af dem, eller dem alle af dem. Det kræver noget særligt at kunne sprede sin energi og sin tid på så mange områder. Og det gør du med et engagement, som er helt beundringsværdigt. Og selvom du nu er over 80 år, stopper du ikke. Du fortsætter ufortrødent med din frivillige indsats, og det er noget, vi alle ser frem til. I den forbindelse, det står ikke her, der kommer jeg til at tænke på et interview, der var med Clint Eastwood for ikke så lang tid siden, og jeg tror, han er midt i 90'erne efterhånden. Hvordan han kan fortsætte, og så sagde han, hemmeligheden der, jeg lukker ikke den gamle mand ind. Og jeg tror lidt, at det er det samme, der gør sig gældende med dig, Erik. Du har været en rollemodel for, hvad det vil sige at være en del af fællesskabet. Du har lært os, hvad det betyder at give noget af sig selv, uden at forvente noget igen. Din indsats har ikke bare holdt vores forening kørende, den har skabt glæde, samhørighed og en stærk følelse af fællesskab blandt os alle. I aften vil vi også sige tak. Tak for alt det, du har gjort, og alt det, du stadigvæk gør. Tak for din tid, dit engagement og din evne til altid at træde til, når der er brug for det. Korskærparken vil ikke være det samme uden dig. På vegne af hele foreningen Korskær og alle os, der har haft glæden af at arbejde sammen med dig, vil jeg gerne sige tak, Erik. Du er en inspiration for os alle, og vi er dybt taknemmelige for alt, du har gjort. Lad os sammen sige tak til Erik Pettersson, en sand ildsjæl og en ægte ven af fællesskab. Og jeg synes, I skal op og stå igen. Kæmpe. Du må gerne sige noget, Erik, hvis du har lyst til det. Ja, det var så den sidste, så må vi gerne gå hjem.